Smukke træpiller. Part 1. Min smukke kammerat, der bader i træpiller. Jamen, han elsker træpiller, den mand. Træpiller, det er lige Henrik. Du er sgu da godt nok se her. Tak fordi jeg gerne må hjælpe dig med pillerne, Peter. Jamen, vi er ikke færdige nu, Henrik. Jeg har en palme mere, der står på den anden side af kampevognen.